Midt i den skønne himmerlandske natur, mellem landsbyerne Snæbom og Handerup, ligger de tidligere DLG-foderstofbygninger. Bygningerne har indtil for nyligt huset fabrikation af stålspærrer. Lige nu arbejdes der på, at bygningerne i fremtiden skal danne rammerne om Unilight ovenlys. Fabriksbygningerne har været ramme for arbejdspladser i vores nærmiljø i mange år, og vi er glade for, at de også i fremtiden vil skabe liv og arbejde i vores lokalområde. Fabriksbygningerne ligger med smuk udsigt direkte over for de to store jættestuer, Sniphøj og Spanskhøj. De vurderes at være næsten 5.000 år gamle. Et bevis på, at mennesket i mange år har boet i dette smukke, frodige område mellem søer, åer, bakker og dale. Tidligere som nu har det været et godt sted at bo, og det er vi sikre på, at det også vil være i fremtiden. Fra Unilight er der en god afstand på 5 minutter til busforbindelse. Landsbyerne Handerup og Snæbom tæller tilsammen omkring 200 indbyggere i alle aldre. Snæbom er delt i 2 byområder. Den ene del af Snæbom hænger sammen med Handerup. Snæbom og Handerup deles af Handerup Bæk. Den anden del af landsbyen Snæbom møder man, når man fortsætter vestpå af vejen forbi Unilight. Snæbom by er centreret omkring en fantastisk smuk sø. Ned til søen ligger en gammel, smuk og velbevaret kirke fra 1200-tallet. Udover Snæbom Kirke findes der i sognene Vornum og Vilsum yderligere 2 kirker. Som rammer om de 2 landsbyers fællesskab findes også smukt beliggende ned til Snæbom Sø, vores forsamlingshus. Snæbom Sø danner en fantastisk smuk ramme for vores landsby. Der er anlagt en sti, så man kan gå hele vejen rundt om søen og nyde udsigten. Landsbyerne Snæbom og Handerup ligger tæt ved motorvejen, så der er aldrig langt til den nærmeste storby. Vi landsbybeboere føler, at vi bor i centrum af alt, ikke i udkanten af noget. Hobro er den nærmeste større by, men inden for overskuelig afstand skal også nævnes byerne Randers, Viborg, Aalborg og Aarhus. Børn og unge hentes med bus og bringes i skole og hjem igen efter endt skoledag. Når man kører ind mod Hobro, ligger den store Rosendalsskole lige inden for byskiltet. Skolen har 825 elever fra 1. til 9. klasse. Det er en moderne skole med fantastiske rammer, inde som ude. Tæt på skolen ligger Rosenhaven, en børnehave med plads til 90 børn. Rosendals Idrætsforum,
Et stort sports- og idrætsanlæg. Der er hal, stadion og flere idrætsbaner. Et bredt udvalg af idrætstilbud for både børn og voksne. At idrætsanlægget og hallen er placeret sammen med skolen gør, at det er let for eleverne at knytte skole- og fritidsaktiviteter sammen. Som nærmeste nabo til Snæbom og Handerup ligger landsbyen Vilsum. I Vilsum er der en friskole, hvor der i øjeblikket er tilmeldt 111 elever fra 1. til 8. klasse. Her er det også enkelt at sende sine børn og unge afsted i skole, der er der arrangeret gratis skolebus. Skolebussen henter og bringer børnene i området til og fra skole hver dag. Skolen er drevet af en forældrebestyrelse, og skolen har formået at vokse og blive en vigtig og tryg base for mange børn og unge i området. Ved siden af Vilsum Friskole ligger fribørnehaven Sirius med plads til 36 børn. Et liv på landet giver mulighed for store som små hobbyer. Af de større kan nævnes Volvo-traktorer. Handerupgård er hjemsted for en fantastisk privat samling af Volvo-traktorer. Selvom samlingen er privat, så er ejerne ofte friske på en fremvisning efter aftale. Snæbom Sø er en lille, men meget dyb sø, ca. 25 meter. Søen er opstået efter den sidste istid, hvor en kæmpe isklump under smeltningen har dannet søen. Ved søbredden i Snæbom er der opsat borde og bænke, hvilket giver mulighed for, at man kan tage madpakker og kaffe med og nyde den smukke natur. For de fiskeinteresserede er det muligt flere steder at købe fiskekort og se, om man kan fange nogle af de mange gedder, der er i søen. Som rammer om vores fællesskab i Snæbom og Handerup har vi forsamlingshuset i Snæbom. Det er netop nyrenoveret af flittige beboere i området. Renoveringen er et tydeligt billede på, hvor meget man kan med fælles vilje og sammenhold. Og vi er sikre på, at forsamlingshuset i fremtiden vil danne ramme om mange hyggelige begivenheder. Ingen tvivl om, at forsamlingshuset er beliggende i de smukkeste rammer. Fra salen og den store terrasse er der udsigt over søen. Forsamlingshuset kan rumme omkring 100 spisende gæster. Hen over året bliver der afholdt mange forskellige arrangementer, og der er altid bred tilslutning. Der afholdes blandt andet Sankt Hans Fest, fastelavnsfest, dilettant, byfest, koncert, havetraktortræk, søfest og anderledes gudstjeneste.
Ved alle disse begivenheder stilles hoppeborg op. Det skaber altid glæde hos børnene. Ved forsamlingshuset er anlagt petanquebane og fodboldbane, så der er mulighed for fællesskab og hygge ude som inde. Gyldne dufter i stuen ind, ude fra Danmarks haver. Hornet modnes i sommervind, hannegal over lyset sind. Stiger bag gavl og grene, væsse som kniv mod sine. Ikke langt fra Snæbom og Handerup ligger den meget populære Hobro Mini-Zoo. Den er klart flere besøg værd for forældre med mindre børn. En tryg og hyggelig zoologisk have. Der er mange forskellige dyr og mulighed for, at børnene kan opleve dyrene helt tæt på. Udover dette er der en god og velfungerende legeplads, borde og bænke, hvilket gør, at man kan pakke madkurven og tilbringe mange timer i Hobro Mini-Zoo. Hobro ligger som den nærmeste større by ved Danmarks smukkeste fjord, Mariager Fjord. Her ligger restaurant og museer ud til vandet. Hobro har sin egen velbesøgte lystbådehavn, og fjorden danner ramme om de mange oplevelser for store og små sejlere. Nede til fjorden ligger blandt andet en gammel egeskov på den ene side, og på den anden side Bramslev Bakker. Et paradis for naturelskere. I Hobro smelter byen og naturen smukt sammen. Sportsligt er Hobro mest kendt for racerkøreren Tom Christensen, og for tiden også fodboldklubben HIK. Et bevis på, at også mindre byer kan udrette noget stort. Udover den meget smukke beliggenhed ved Mariager Fjord, så er Hobro også kendt for det store vikingecenter Fyrkat. Vi i Snæbom og Handerup lever midt i den smukkeste natur, mellem mange smukke søer, dale, bakker og frodig natur i Himmerland. Vi lever i centrum og forstår ikke begreber som Udkantsdanmark. Vi har alle byens tilbud inden for rækkevidde, samtidig med, at vi har plads til at nyde naturen årets gang. Så vi håber, at I kigger forbi vores landsbyer og måske vælger at blive en del af fællesskabet.